Jeg har glædet mig rigtig meget til at komme her i dag. Vi snakkede lige med Birgitte om, det er fantastisk, at der er gået et år, siden vi var her sidst. Det første, jeg lige vil repetere noget om, det er de 6 punkter, som vi har sat på, og som vi arbejder med på mange forskellige måder i vores direktion. Altså klima og bæredygtighed, resultatbaseret styring, mestring af eget liv og digitalisering, strategi for sygefravær, og så Esbjerg som energimetropol. Som I måske ved, så går det faktisk rigtig godt i Esbjerg. Det går godt med hensyn til antallet af arbejdspladser, det går godt med hensyn til antallet af uddannelsespladser, studerende osv. osv. Befolkningen tjener mere end i gennemsnittet i Region Syddanmark, og også når vi sammenligner os med de øvrige 6 byer, så har vi et rigtig fint indkomstniveau. Vi har kun et problem, og det er, at folk ikke vil flytte til. Og det er et rigtig stort problem for os, fordi at når folk ikke flytter hertil, så har vi ikke det skattegrundlag, som vi skal bruge til at udvikle kommunen med. Og det har gjort, at vi nu har igangsat også her en ny udarbejdelse af en vision for, hvad er det, der skal ske på vækstområdet. Vi har haft en runde med forskellige, og vi har holdt et seminar hernede også, hvor vi er kommet frem til, at en vision, som vi kunne bruge, det var Esbjerg som Danmarks energimetropol. Det giver lidt sig selv, men også, at vi er det tredje vækstcenter. Nogle vil jo så sige, hvorfor er vi ikke det første og det andet? Jamen, det er vi jo ikke. Altså, der er 2 andre store vækstcentre i Danmark. Det er København, og det er Østjylland. Men vi kan faktisk se, at allerede nu ligger der et grundlag for, at vi kan få os manifesteret som det tredje vækstcenter. Så derfor synes jeg selv, at det her det er et rigtig godt, en rigtig god vision, at hvis vi i 2020 kan kigge på hinanden og sige, jamen altså, nu er det slået fast, udover at vi allerede ved, at vi er en energimetropol, så er vi altså også det tredje vækstcenter, og det er alment kendt, og det er alment accepteret, at sådan er det. Det her, det er noget, der skal laves i løbet af de næste måneder, og vi satser på, at vi kan have det færdigt, sådan at det kan være med i budgetforhandlingerne i efteråret 2014. Jeg har sagt til byrådet, at det er jo fint nok med alle de gode ord, alle de fine visioner, men hvis I ikke sætter penge af til det her, så kommer der ikke noget ud af det. Det koster at være med til at lave de her forskellige udviklingstræk, understøtte dem, og det betyder jo også, at vi måske skal ud og hente penge hos nogle af jer. Så jeg vil sige lidt om budget. Det plejer jeg også at gøre, og det er ikke en mere munter historie, end det plejer at være. Det vi vil, det er selvfølgelig, at vi gerne vil have det, der står her, en økonomisk bæredygtighed, og en stabil likviditet. Men grundlæggende, så er der en ubalance i vores økonomi. Vi har ikke et overskud, der er stort nok. Så her er de barske konklusioner, at driftsudgifterne skal ned. Vi skal have anlægsniveauet op, og kassen vil komme under pres i de kommende år og i den her budgetperiode. Så det, vi arbejder med i direktionen på nuværende tidspunkt, det er, at vi skal ud og spare 4% på de rammebelagte udgifter. Vi har haft et møde i vores hovedmed, hvor der jo sidder folk fra alle forvaltninger, direktionen osv. Og der var en helt klar melding fra medarbejderens side. Tag nu fat, sådan at vi ikke skal ud i det her hvert eneste år. At vi ikke skal til at høvle 4% af, også i 16 og i 17, når vi har høvlet af i 15. Det har jeg så været så frisk at sige til politikerne, og jeg håber selvfølgelig, de lytter til det. Da vi havde fat i byrådet i mandags aften, der havde vi en snak om tendenser, som præger Esbjerg Kommune, og dem har vi lige sat op her. Og det er jo det, der skal indgå i deres visionstænkning. Hvad er det for serviceniveau, vi vil have? Hvordan udbygger vi det, som vi kalder visionen omkring energimetropol og Danmarks tredje vækstcenter? Hvad gør vi med hensyn til bosætning, internationalisering, urbanisering, økonomisk bæredygtighed? Det må simpelthen være noget af det, vi skal have fat i her, sådan at vi ikke skal ud i den her eventlige besparelsesrunde, og samtidig så skal vi jo sørge for, at vores virksomheder fungerer ordentligt. Så økonomisk bæredygtighed, det er virkelig en ting, som vi skal være meget opmærksom på her. Ja, det var nogen af de betragtninger, jeg havde omkring vores situation, både økonomi og visioner.